apocalypse. Halløj, så velkommen tilbage til kanalen. Det er til at sende 1400 her. Yes, vi er stadigvæk i gang med noget Apex Legends. Og som jeg sagde i sidste video med Apex Legends, er at jeg er noob. Og det jeg er simpelthen så røv dårlig til det her spil. Jeg vil da gerne indrømme, at jeg er blevet en lille bitte smule bedre, men jeg kunne godt være meget bedre. Men lad os bare sige, at jeg tager de her første, kan man sige, par level som en slags træning, kan man kalde det. Jeg lige lærer det hele, the ropes, og lærer de forskellige legends at kende, hvordan jeg ved, de fungerer. Nu fik jeg prøvet lidt med ham her, hvad den hedder, Bloodhound, tror jeg også nok, han hedder. Sidst, hvor jeg fandt ud af, at han har mulighed for at kunne gøre dit og dat. Jeg fik ikke helt prøvet hans helt sindssyge ting. Og så har vi Gibraltar. For eksempel, jeg har ikke spillet særlig meget med. Jeg har spillet lidt med, mest med Bangalore og Lifeline. Det er nok dem, jeg mest er vild med. Så jeg tror, jeg prøver en omgang af Gibraltar her. Så jeg prøver at se, om vi kan finde noget, hvad er hans specialiteter. Ja, yeah, jeg har kun 3 kills med ham. Men sådan det er jo. Som jeg siger, man skal starte stadig. Jeg har ikke spillet særlig meget med Gibraltar egentlig. Igen, det er mest Bangalore og Lifeline. Ja, yeah, okay. Nogle forslag. Just down there. Copy that. Forget that. Eller, vi tager den sgu herovre. This might be a good place to land. Og jeg tror, vi hopper nu. Så har vi mulighed for at kæmpe os vej ind igennem terrænet. Vi har også den der ballon, man kan jo bruge til at hoppe op på, så kan man glide lidt langt. Så er der noget spændende herovre. Der er våben, det er i hvert fald godt. Jeg tror, der er... energivåben, jeg har fået fat i, kan jeg sige. Kan man ikke komme ned? Kan man komme op her? Okay. Den er ikke tøj. Ha. Ja, okay, jeg ved godt, det var en meget dårlig joke, men sådan der. Det må jeg også desværre fylde dem af en gang imellem. Og har jeg allerede. Har vi noget andet, vi kan kigge på? Der er noget hernede under, ja, der er der. Der er noget health. Health her. Jeg tror ikke, jeg har en våben nu, tror jeg det. Jeg tager en skyder. Vi skal igennem Skull Town, okay. Det kan godt blive easy. Har vi en anden, der ligger rundt om her? Hvad er det? Har de været det hele igennem? Vi skal endelig bare lade være med at loot. Vi looter bare den. Og den der. Jeg giver dem. Og så er den der. Så det var vist det. Ouch. Ah, var lidt langt ned.
Kan vi godt lide. Ja, motor er på vej. Jeg har Devotion, er det ikke den, jeg har? Devotion LMG, jo, det er den, jeg har. Jeg har brug for energi, Ammo. Der. Tag lidt det der. Hvad vil du smide? Hvad vil du smide? Jeg har brug for det hele, jo. Ej, hvor er det skidt. Drenge, det var 2-1. Det var det, vi kalder for øv. Vi prøver igen, og jeg ved ikke, om jeg vil lige, jeg skal prøve Gibraltar. Det er noget, han har, der hedder skjold, energiskjold, han kan sætte op. Det er noget, jeg desværre ikke kan sætte op, jo. Men det er jo også bare det i nærkampen, der kunne den godt være en øvbøv at bruge. Men, hvad ved jeg? Jeg har ikke prøvet det nu, jo. Men lad os prøve, drenge. Og piger. Hej, SV8 og Toxopolv. Eller Toxopolv. Det kommer an på, da man ligger trykket. Skal vi prøve at se? Er jeg tredje vælger igen? Det var da utroligt, at jeg er tredje vælger, og jeg får lov til at bestemme, hvor vi skal lande. Det er jo fantastisk. Det. Og hvad vil han gerne være? Hvad vil du være, Heis? Bloodhound. Og i orden. Så tror jeg. Jamen, jeg tror, som jeg prøver Gibraltar. Det. Jeg skal simpelthen lære at prøve at bruge ham. Og jeg skal også prøve at lære at bruge Wraith, har jeg hørt, skulle være rigtig god. Så. Ja. Der kan jeg få prøve. This is your champion. Anyone want to take me out? Come find me. I'll buy the drinks. Det er bare helt i orden. Ja, det ser sådan ud, der. Nej. Og dog, det gør vi ikke alligevel. Vi skal vi gøre det her i stedet for. Så tager vi lige en freelooker. Og aldrig nogen, de er på vej derhen. Du tager den her, så tager jeg her. Er det ikke den, vi plejer at sige? Jeg ved i hvert fald, der er fjender derovre. Altså, så skal vi bare have våben. Shotgun, ja, det kan vi også godt. Nu vi ikke har andet, så vi skal bruge det, jo.
Body armor, syringes. Og her. Hvor er shotgun armoren? Skal vi se. Fornemmelsen, at jeg godt kunne have været inde i en vipserød. Der er ikke noget der. Let's go here. Kom nu, Heis. Har du fundet noget godt? Peacemaker. Det var meget flot. Okay, grafik. Så synes han det også. Det går bare ikke særlig godt for mig lige øjeblikket, men det jeg siger, jeg er simpelthen nu til det der. Ja. Penge mig lige her. Det er ikke sikkert, at han gør det. Det er ikke sikkert. Jeg tror, han prøver. Okay, han hakker. Han hakker i det. Jeg får at se, om han møder de andre. Skal passe på. For at se om han får os genoplevet. Okay. Ikke tage ned gennem kløften. Det er ikke min anbefaling i hvert fald. Altså lige. Ah, den der. Awesome teamplay. Og grafikkage igen. Fantastisk. Jeg kan godt lide kage. Og se, hvem er det, der lander først.
Okay. Ja. Vi vil vinde, ja. Det siger du jo. Det er med anden ninja-stjerne nu. Steder, hvor jeg kan komme rundt. Nej, jeg kan ikke. Hey, Nielsen. Tænk dig om. Jeg skal selvfølgelig bare ind for ringen. Det vil være... Nej! Okay. Fair nok. Det var forsøg værd. Det var da et forsøg værd. Ja, sådan der. Vi gjorde ved kunden, og det var ikke godt nok. Men sådan er det. En gang imellem i spil. Men nogle gange vinder man, nogle gange taber man. Og med disse dejlige ord, jamen, der vil jeg sige, jamen, del, like, subscribe, smid gerne en kommentar ned i kommentarfeltet. Har I nogle gode fif til mig eller noget, eller ønsker måske at spille sammen med mig en gang imellem, jamen så kom der i gang, skriv til mig. Så vi ses derude, vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.